Yes, god aften. Jeg har rundet de 27.000 videoer på Mauro TV for et par dage siden. 2-3 dage siden. Jeg tror, den er på 27.100 eller andet nu. Så på vej mod de 28.000. Så jeg har lavet noget video de sidste uges tid, 14 dage, hvor jeg kiggede på mine gamle videoer på Mongo TV, og det bliver jeg altså træt af, fordi det er bare tusindvis af videoer af det samme og det samme igen. Mit liv her, min lejlighed, og hvor jeg spiller lidt computerspil og går tur og sådan noget. Der er lidt mørkt, fordi jeg er sådan set på vej i seng og lægger sig YouTube og Netflix. Så vi når nok de 28.000 videoer her til jul. Ej, til nytår. Inden nytår måske. Men jeg skal jo genhuses og flyttes. Og det kan jo ske lige pludselig. Hurtigt jo. At jeg får tilbudt noget, for eksempel 15. november eller 1. december eller sådan noget. Jeg synes, jeg skal gøre det, hvis jeg får mulighed for at flytte inden for de nærmeste par måneder. Skulle måske ikke gøre det, inden jeg tager for meget på i vægt igen. Inden jeg får en eller anden voldsom depression, eller det hele, jeg får depression og tager voldsomt på i vægt og sådan noget. Jeg er jo blevet træt af at bo her. Jeg vil godt videre i mit liv på en eller anden måde. Men det har jo ikke sådan noget med min bolig at gøre. Altså, jeg kommer ikke, når jeg flytter 2 km her, flytter til et nyt sted 2 km herfra, jamen så det er jo det hele. Så men nogle gange så hjælper det at flytte, komme hen et nyt sted, få en ny bolig. Men der er så også det med den voldsomme inflation, vi har nu, og varmeregning og sådan nogle ting. Jeg bliver også nødt til at tænke, altså nu inflationen har været 10% på et år. Altså næste sommer mister min førtidspension 20% af min købekraft, og om 2 år så er min førtidspension mistet 30%. Altså jeg bliver også nødt til at bo et sted. Jeg har mulighed for at betale husleje de næste par år jo. Altså hvis jeg flytter til en ny torumslejlighed, der koster næsten 6.000. Hvis den stiger 40-50% i husleje de næste 5 år, så får jeg et problem i hvert fald, og varmen også stiger, og ellers noget. Så kommer alle mine penge til at gå til det, så det kunne måske være bedre at flytte til en etrumsbolig. Det vil så tage længere tid, før jeg kan råd til at betale husleje, hvis jeg får sådan en etrumsbolig under 4.000 om måneden. Men det har jeg altså ikke ønsket mig. Jeg ønsker mig, mit ønske er en ny torumsbolig, sådan nogenlunde som min. Men det bliver altså dyrere, fordi man kan altså ikke få sådan nogen her til under 5.000. Men der er en billig afdeling, som de vil prøve at undersøge, om jeg kan komme ind uden om ventelisten. Der er sådan nogle små torums under 55 kvadratmeter til under 3.500 om måneden og sådan. Så jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har ikke fået nogen boligtilbud nu. Men det kan jo så gå hurtigt jo. Det kan jo godt være, at jeg får tilbud midt i november eller december og sådan. Så det er ikke sikkert, at vi når de 28.000 videoer her. Så nej, der er så mange videoer, at der er ikke nogen mennesker, der har mulighed for at se det. Det vil være bedre. Man har haft et par hundrede videoer, hvor der så, man har haft det godt, man har rejst ud at møde nogle mennesker, man har spist noget mad. Man har haft nogle gode oplevelser. Altså, det er jo ikke så godt at bare lave 20.000 videoer, man bare sidder i sin lejlighed alene og snakker om et dårlig økonomi, og ens, man ikke kommer ud og sådan. Så, men det er heller ikke meningen. Jeg har heller ikke mening, at mit liv skal være sådan her. Men at der er ting, jeg ikke gider nu. Jeg gider ikke at stoppe og betale på de lån. Jeg gider heller ikke at begynde at drikke helt vildt, det hjælper altså ikke noget.
hjælper ikke noget. Jeg begynder at drikke mig fuld 2 gange om ugen. Det bliver bare meget værre. Min økonomi bliver værre. Det kan godt være, jeg har det lidt sjovere, så. Så jeg vil hellere så det her. Så det var så 27.000 videoer.